Godmorgen. I dag der er det onsdag den 4. november 2020. Og jeg har faktisk boet i min lejlighed i 4 dage nu. Men det var faktisk i nat, var faktisk min første nat alene. Så jeg ligger her helt alene i den her store lejlighed. Men altså, der er slet ikke noget at være bange for. Jeg føler mig mega tryg ved at være her. Sådan. Der er ikke på et eneste tidspunkt i går aftes, hvor jeg var sådan... I hvert fald klokken den er 9, og altså jeg skulle rigtigt møde klokken 8. Men vækket ud og ringede klokken 6:30, så var jeg sådan der, umuligt. Også fordi jeg havde VØ, og det, jeg gad bare ikke. Og jeg havde næsten ikke noget fravær, så tænkte jeg, fuck det der, jeg sover lige. Og nu er klokken 9, og jeg skal møde 5 minutter over 10. Så jeg er faktisk lidt travlt, jeg skulle bare lige ligge lidt under min varme dyne. I hvert fald, det her det er min første sådan officielle vlog i min nye lejlighed. Jeg vil egentlig bare vlogge i dag. Jeg skal, som sagt, altid alt muligt. Men den her video, det er som sagt også en reklame for Buy Bil. Fordi at jeg i løbet af den her video kommer til at vise jer en masse af deres smykker. Og ja, fortælle lidt om dem. Og så kan jeg også få lidt rabat og sådan noget lækkert noget. Så ja, jeg vil egentlig bare hoppe i noget tøj, få rent mit hår, lagt noget makeup, spise noget morgenmad. Og så vil jeg tage afsted i skole. Kitchen. Der er mega hyggeligt udenfor. Det er sådan en lille gård, og så har jeg udsigt til en kirke. Og der skal måske pudses vinduer. Og se, hvor hyggeligt det er. Det er sådan, vi ikke er københavner. Så dengang alle drillede mig med, at jeg kaldte mig selv en københavnerpige, da jeg faktisk bare boede i Valby, hvilket er en del af København. Det er det, folk ikke forstår. Altså, folk de tror, at Valby det er sådan en del af Vestegnen, eller du ved, der omkring. Det er det bare ikke, fordi Valby er under Københavns Kommune, og jeg har altid set Valby som er en del af København. Det er noget, folk ikke helt forstår, men nu siger jeg det bare. Men nu bor jeg i hvert fald i København. Fuck jer alle sammen. Jeg købte de her for nogle lækre krystalglas. Dem har jeg bare købt i Merkur. Jeg vil egentlig bare lave noget fuldkornstoast. Og jeg har lige købt en ny rester, og jeg synes, den er sygt nice. Altså, min mor sagde, at jeg ikke skulle købe sådan en her slags rester, men det gjorde jeg altså bare alligevel. Se, så tager man bare de her, putter ned i. Altså, ja, I kender nok alle sammen sådan en her. Og så går der sådan der lidt tid, og så, altså ikke, det tager ikke lang tid. Og så popper de op, og så er de seriøst perfekt ristet. Så det er sygt lækkert. Ej, jeg vil høre noget vildt. Da jeg stod og pakkede ud og sådan noget der, så tænker jeg, at der mangler sgu da nogle tallerkener, fordi at jeg har købt sådan nogle fucking dyre Royal Copenhagen tallerkener, fordi at jeg har det der princip, jeg vil hellere købe, altså jeg havde penge til det, så jeg vil hellere købe sådan der det rigtige, og det som jeg vil bruge resten af mit liv. Altså det, jeg har bare købt de her helt klassiske hvide riflet tallerkener i tre forskellige størrelser, og så seks af hver styk. Min mor og sådan, de var bare sådan, du skal da bare købe noget midlertidigt, som du bare kan have, sådan lige nu noget billigt, du ved. Jeg kan godt se sådan, men når jeg har sparet op til det og gerne vil, så vil jeg da bare hellere gerne købe det, som jeg sådan... alligevel kommer til at bruge resten af mit liv, i stedet for at gå og bruge penge på midlertidige ting, for dernæst alligevel at skulle købe dem. Så det, jeg glemte at sige ved den her historie, det var, at jeg skulle have alle de her poser fra Imerco, fordi jeg havde været ude og købe vildt mange ting. Og så glemmer den her ekspedient at give mig en af poserne. Og i en af de poser, der lå 8 af mine Royal Copenhagen tallerkener. Men så ringer jeg til den der Imerco, og de har heldigvis posen, for jeg var sådan, at jeg aner ikke, hvor den er, hvis ikke den er i butikken. Og så fik jeg mine tallerkener. Det var det, jeg ville sige. Ej, jeg har bare ikke lavet nogen madpakke til mig selv. Jeg sidder og skriver ned på noter, hvor meget jeg bruger på mad i den her måned, sådan, så jeg har sådan et overblik over, om jeg bruger for meget, eller om jeg kan bruge mere, eller om det er perfekt, ikke? Så jeg har også nu, mens vi lige venter på brød, så kan vi lige så godt bare lige snakke lidt. Men ja, altså ud fra mit køkken her, så har jeg ligesom sådan en spisestue. Og her, der skal jeg så have et spisebord. Men det spisebord, jeg har bestilt fra Ilva, hvilket er sygt flot. Jeg glæder mig sygt meget til, det kommer. Det kommer, eller det bliver først sendt afsted den 26. november. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Men vi har sådan et, hjemme hos min mor, sådan et plastik. Det var mit toastbrød. Plastik fold ud, spisebord hjemme hos min mor, som vi plejer at bruge, når vi har mange gæster. Så sætter vi det bare bag på vores normale, og så en du over, så kan man ikke sige noget, ikke? Men så kan jeg bare lige bruge det midlertidigt, så jeg glæder mig sygt meget til, at jeg rent faktisk får et spisebord, for jeg har ikke noget lige nu. Nu skal I se, hvor perfekte mine toastbrød er blevet. De er perfekte. Åh, det dufter også godt. Jeg har faktisk ikke spist på lidt chokolade i 4 måneder. Men så da jeg var nede og handle, så var jeg sådan der, ej okay, jeg lige flyttede ind, jeg må godt.
gulvet bare skævt. Min concealer er lige trillet hele vejen derfra. Ej, jeg tænkte bare, hvad fuck? Nå, så jeg vil selvfølgelig også godt lige tage nogle smykker på, for jeg kan seriøst ikke leve uden smykker. Jeg har altid smykker på, og de smykker, jeg vil have på i dag, det er alle sammen nogle, som jeg har fået fra Bike Bil, og jeg synes virkelig, at de er sygt flotte. Og igennem den her video, der kommer jeg til at vise jer smykker for tre af deres kollektioner, og det er fra deres Season Collection. Så kommer jeg også til at vise nogle perlehoops. Okay, der er nogen, der har valgt at bore, men og så nogle fra deres Wave Jungle Collection, som jeg også har fortalt om tidligere i en video fra sommer. Alle deres smykker, de er faktisk også lavet af 100% genanvendt guld eller sølv. Så det er altså bæredygtige smykker, det her. Og dem, som jeg tager på lige nu, det er de her Jungle Ivy Hoops. Og jeg synes simpelthen, de er så flotte med... Altså, de er sådan en hoop, men så er der også noget her, der sådan hænger ned i. Og det er faktisk sådan, at for hvert solgt smykke i den her Jungle Ivy Collection, der planter Bai Bil sådan et mangrovetræ i Indonesien og på Madagaskar. Og på nuværende tidspunkt har de faktisk plantet 50.000 træer. Så i og med, at deres smykker er lavet af 100% genanvendt guld og sølv, og at de ligesom planter det her træ for hvert solgt smykke, så er det altså bæredygtighed, der vil noget, og det er virkelig et bæredygtigt valg, man tager, hvis man så i hvert fald køber et af de her smykker. Fordi vi kan nok alle sammen ikke leve uden smykker. De har også sådan en her, sådan nogle her wave-ringe, som jeg også snakkede om tilbage i sommer. De er bare sindssygt flotte. Der er sådan en her med sten på, og så er der også sådan en her uden sten på. Og så har de også den her ring, som er deres seashell-ring, og det var faktisk også en ring, som jeg gav min veninde Katrine i fødselsdagsgave. Så har jeg også det her Jungle Vine armbånd, som er det her virkelig flotte armbånd med sådan nogle her vedhæng, som I nok kan se her. Og så er der også det her mega fine scarlet armbånd med de her små sådan perler ligner det. Og det vil jeg også bare tage på det samme håndled. Det er altså lidt svært at putte på selv. Og sidst men ikke mindst, så vil jeg tage den her Jungle Vine halskæde på, som ligesom matcher med det her armbånd. Fordi den her halskæde, den er seriøst så flot. Jeg har faktisk brugt den virkelig meget. Også efter mit samarbejde med dem i sommer. Okay, jeg bruger lige kameraet som spejl. Så har jeg taget smykker på. Nu er vi jo også i november, og det her, det er jo også et oplagt sådan julegaveønske, hvis I har nogle veninder eller en søster eller en mor, som I godt kunne tænke jer at give nogle julegaver til. Derudover så har jeg altså også en rabatkode, som I kan bruge, som giver jer 150 kroner i rabat inde på Bai Bils webshop. Og det, som man skal gøre, er, at man skal gå ned i mit beskrivelseboks, hvor at jeg har et link, og så skal I svare på tre spørgsmål om Bai Bil, og så kan I altså benytte jer af den her rabatkode. Så sparer man også lige lidt penge, hvis nu man godt kunne tænke sig at give noget i julegave. I hvert fald, nu kan jeg se klokken mange, så jeg vil til at smutte i skole. Jeg har fået lagt noget makeup, som jeg nok lige så, og nu står jeg egentlig bare ude på mit badeværelse. Tag lige noget Batiste i. Den her synes det bedste, det er Batiste Dry Shampoo Natural Light and Bare. Især hvis man har blondt hår, altså, så er det virkelig godt. Hvis der er rigtig mange, der spørger, hvad jeg gør med mit hår. Jeg er faktisk lidt travlt, fordi at, jeg føler bare altid, man får, når man sådan, bor tæt på sin skole. Altså, jeg bor virkelig tæt på min skole nu, ikke? Altså, det tager mig 9 minutter at cykle, hvis der er grønt. Så tror man har meget tid, men så ser man bare lige back. Men jeg vil i hvert fald lige børste mine tænder. Jeg skal også virkelig have organiseret det her, fordi jeg bare... Altså, ikke fordi der er flyttekasser herhjemme, vel? Men der var stadig flytterod, fordi jeg har bare taget alt mine produkter ned i flyttekasser, alt ind i skabet, så ud. Det er ikke, fordi der er noget organisation. Vi holder lige fast et par 2 minutter. Så lige nu der er jeg i skole, og vi har spist frikot her. Jeg har lige vlogget, men den filmede det jo bare ikke. Og lige sidder og spiser gulerødder, fordi hun prøver at være lidt sund. Og nu har vi historie. Ej, jeg har også en kæresteparer her. De står på valgene, som stemmer. Sig hej til min sidemarker Lukas. Hej. Janne, se. Vi har historien nu, og har lavet noget skab. Jeg har ikke. Okay. Hvad mig? Jeg er nødt til at kunne gøre mig klar. Jeg står og kigger. Hver dag. Hvorfor hører du pakker bare for en time siden? Vi starter i Charlottesville. Hvor mange var det, der arbejdede med det? De er op med hænderne.
godt. Er du touchy? Hvad laver I, Janik? Jeg laver lektier. Som så vanligt, ikke? Ej, ordentligt sige. Har du noget, jeg vil sige? Jeg ved ikke, hvad vi skal lave. Janik, hvad skal vi lave? Vi skal læse om historiebrug. Det går også til. Ej, blogger du lige? Nej, det er Luki, der blogger i dag. Okay, kan vi lige blive enige om en ting? Det er sgu da federe at pjekke om morgenen, end at pjekke, når man alligevel er i skole. Der er ikke nogen, der gider pjekke fra sidste modul, så er man jo alligevel herovre. Så vi skal blive her resten af dagen. Det skal du spørge Anton om, hvor han. Hvor Anton? Hvad siger du? Tidlig fri eller tidlig møde? Shit, mand. Dagen den tog lige en kæmpe drejning. Det var meningen, at jeg skulle have været i skole til klokken 4 i dag, fordi at jeg havde sådan rigtigt 4 moduler. Men i slutningen af tredje modul, så skriver min veninde, som hjalp med at flytte her i søndags, at hun er blevet testet positiv. I ved godt, hvad det er. Jeg gider ikke lige sige det, fordi det er et eller andet med, at YouTube demonetiser min video, hvis jeg siger ordet. Men I ved godt, hvad det er. Det er jo en verdensepidemi. Så, så jeg skyndte mig ud at blive testet, du ved, og der var fuld kaos. Og så tog jeg egentlig bare til lufthavnen, hvor jeg så blev testet. Det gik mega hurtigt. Jeg faktisk kunne formå at tage fra skolen ud og blive testet i lufthavnen og hjem igen på en time. Det synes jeg er ret godt klaret. Men det var mega irriterende, fordi at jeg havde lige så mange aftaler. Det var også meningen, at jeg skulle have besøg af to af mine veninder her i dag, hvilket jo også var godt content til bloggen. Men sådan er det jo, når der er så mange smittede her for tiden. Så jeg kan så sige, at jeg tror ikke, at hun har nået at smitte mig, fordi der var en anden i søndag, som også var med til at hjælpe med at flytte. Han blev så testet dagen efter flytningen, altså mandag, og han har lige fået svar på, at han er negativ. Jeg håber, at min veninde ikke har kunne formå at smitte nogen. I hvert fald, så nu skal jeg i karantæne, indtil jeg får svar. Det vil sige, at jeg skal virtuelt i skole i morgen, og så tror jeg, at jeg får svar. Enten i morgen aften, eller om 2 dage. Men jeg har også sindssygt travlt. Jeg skal nå at redigere en video, lave nogle stories, og lave en aflevering. Så det var måske også meget godt, at jeg så alligevel ikke får besøg i dag. Der er så mange ting, jeg skal nå. Jeg er så presset. Så lige nu, der vil jeg egentlig bare lige sætte mig og få lavet noget på min dansk aflevering, som er en kortfilmsanalyse. Nå, jeg er sygt sulten. Klokken den er lige ved at være 16. Jeg har ikke nogen skærebræt. Nå, men jeg vil i hvert fald lave min tunsalat, fordi jeg elsker noget ristet rugbrød med noget lækker tunsalat. Så den tænker jeg egentlig bare, at jeg vil lave. Og så vil jeg lige vise, hvordan jeg laver det. Jeg skærer mine ting ud på den her. Det første jeg gør, er lige at åbne sådan en her tun. Og ja, det er bare sådan en tun i vand. Og så hælder jeg lige det der vand ud. Vil I gerne drikke det, hvis jeg fik den ud? Det gad jeg ikke. Så har vi tun her. Og så tager jeg egentlig bare det her tun op i min skål her. Så tager vi nogle af de her snackpeber. A.k.a. peberfrugt. Ej, og så nu skal jeg prøve min nye kniv. Bare lidt op. Nu. Man kan jo egentlig bare proppe sådan det, man har lyst til at proppe i sin tunsalat, men det her, det er, hvad jeg virkelig godt kan lide at tage i. Fordi det smager simpelthen så godt. Så skal man bruge cornichoner, og jeg ved altså godt, hvad I tænker. I tænker, næh. Det tænkte jeg også i starten, men det gør bare noget, og man kan bare skære det ud i sådan helt små tern, så det giver sådan en virkelig god, syrlig smag. I skal bare prøve det. Jeg ved ikke, jeg lide det. Jeg tænkte også, næh, umuligt i starten, men altså, nu kan jeg faktisk ikke leve uden det. Dejligt nemt at åbne. Yes, så tager jeg lige sådan nogle her små nogle. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan bedre lide, når de sådan er lidt kompakte i det. Det er rigtig så slattende, men det er jo sådan lidt syltet og gurke, ikke? Men konditioner, det er syltet og gurke. De giver bare sådan lige en perfekt smag til den her. Nå, jeg kan lige også sætte nogle rugbrød i mine rester. Og det er mit yndlingsrugbrød. Ikke leve uden det. Altså det her, ikke? Det er det formand. Det bedste rugbrød. Ej, jeg håber ikke, at jeg har verdensepidemien, som jeg så fint kalder det i den her vlog. Så har jeg hakket sådan nogle her fine små nogle. Oh, den er ikke hakket. Banditten. Og når man så har taget sin det her ned i, så skal man have en mayo. Og så skal man egentlig bare røre det sammen. Tunsalat. Så ordentlig mums. Politijagt. Ej, det er allerede ved at blive mørkt. Klokken den er 20 minutter over 16, og jeg ligger stadigvæk her i min sofa. Skriver aflevering. Jeg har fået skrevet 2,5 side, og jeg er ikke færdig endnu. 3.G. Men det der ved den her aflevering, det er bare, jeg synes faktisk, det er ret spændende det hele. Altså, jeg kan godt lide at analysere film og sådan noget. Også fordi, at jeg virkelig godt selv vil være filminstruktør, hvis nogen vidste. jeg vil så gerne lave film, og jeg har allerede sygt mange idéer til sådan manuskripter og sådan noget der. Og altså, hvis man kender mig, så har jeg fået alt til at gå i opfyldelse indtil videre, så ej. Ej, men det er jo rigtigt nok. Ærligt, det er også sådan,
Det er også bare noget af min ting, jeg gerne vil sige til jer, det er, I skal bare tro på jer selv, fordi at alt det, som jeg har ønsket og drømt om, er gået i opfyldelse. Så det er jo egentlig ikke for at blære mig eller noget, jeg siger det her, det er egentlig mere sådan en motivationsfaktor til alle jer andre. Men det kræver også hårdt arbejde, og ja, hvis man kender mig, så ved man også godt, at jeg laver noget 24/7. Om det så er skole eller arbejde, så laver jeg bare noget 24/7. Ad, hvor er det fucking for meget. Ej, jeg er helt kuldegysning, og der kravler en kæmpe edderkop på min skulder. Føj, nu skal jeg finde den. Den der, den sad og kravlede på min skulder. Jeg troede ikke, at der var sådan nogle her dyr her i byen. Så kommer den bare kravle og skal til at kravle op i mit hår og op i min føj. Ad, den havde bare nogle klamme lange ben. Der lukkede sådan en tun herude. Et glas god gammeldags kokjo. Mine forældre, de kommer faktisk også forbi med et bord, som jeg sagde i morges. Men vi holder lige afstand, og jeg har mundbind på, når de kommer. Og det samme har de. Skål. Det kan være, jeg skal lave what I eat in a day. Så står der bare en sko på mit køkkenbord. Nå, men nu vil jeg bare lige lave min dansk aflevering videre, sådan så jeg kan begynde at redigere. Og det er en anden video. Det er en video, jeg gerne vil have op i dag, så det er derfor, det er sådan lidt. Hvorfor går jeg rundt i min sko sådan her? Nå, hvis vi lige skal komme ind på Bajabil igen, så laver de jo mange forskellige smykker. Og jeg har faktisk fået virkelig mange smykker tilsendt. Og nogle af de smykker, som jeg kommer til at vise nu, det er nogle smykker fra deres helt nye kollektion, som de kom ud med i oktober, som hedder Season-kollektionen. Og den er jeg helt vild med. Jeg kan lige prøve at sætte det på. Der er i hvert fald de her virkelig flotte øreringe, som er lavet ud af sådan, det ligner sådan nogle blade. Og det er jo sådan nogle hoops. Wow. Og altså, man kan jo stække deres forskellige smykker på kryds og tværs af hinanden. Jeg vil for eksempel gerne lige prøve at tage den her flotte halskæde, som er ligesom af samme motiv som min øreringe. Nu kan I se, at jeg har de her to smykker på samtidig. Ej, det ser det virkelig flot ud. Jeg prøver også lige at tage de her flotte hoops på ved siden af mine andre. Jeg elsker også, når man har flere øreringe på samme tid. Jeg synes, det er virkelig fedt. Og det der med at køre sådan, at man har flere øreringe, flere halskæder og flere ringe. Der er også det her armbånd, som er det samme. Så alt matcher lidt med hinanden. Der er ligesom den der røde tråd igennem det hele. Og den tænker jeg også bare, at jeg vil tage på mit håndled her. Så har jeg lige armbånd på begge hænderne. Og sidst men ikke mindst er der den her sindssygt flotte ring, som også er med samme mønster. Den tænker jeg bare tage på her. Så har jeg lige fået et nyt smykkelook i aftens anledning. Jeg synes i hvert fald, det ser sygt nice ud, alt det her. Og nu skal jeg videre til min aflevering. Man får ikke at vide, hvad han hedder, hvilket er med til at gøre, at man som seer også bare identificerer ham som en stereotyp af hans etnicitet og ikke som et selvstændigt individ. Man får derfor kun opfattelse af fantasien af, hvordan grønlænderen ser ud og er som person. Jeg har siddet og skrevet, altså det her det er en 5 elevtimers opgave, men jeg har i hvert fald brugt 10 timer på den. 5 elevtimers opgave, det er ens betydning med, at den burde vare 5 timer at lave. Men det gør de aldrig. Det er sådan, fordi jeg synes egentlig ikke, at det i sig selv er særlig svært at analysere en kortfilm, fordi at det jeg siger, jeg er faktisk ret god til at finde ud af det der med de filmiske virkemidler, og hvordan man kobler dem til budskaber og sådan noget. Men det er mere det der med at finde en rød tråd, fordi der er så meget, jeg gerne vil skrive. Og jeg ved bare, min lærer går så meget op i den der røde tråd. Og ja, selvfølgelig skal den have en rød tråd, men det prøver jeg ligesom også. Men jeg er i hvert fald nede på 4. side, og skal bare lige have afsluttet den ordentligt, og så må jeg altså bare aflevere. Fordi at jeg er mega bagud. Jeg har også en masse arbejde. Jeg har 18 mails, jeg skal svare på engelsk. Og så skal jeg lave nogle stories og lægge nogle stories ud, og jeg har i hvert fald nok at se til. Hej Sarah. Opdatering på the situation I talked about earlier. Min veninde Katrina, som også var til flytningen, hun har åbenbart været henne, og så har hun betalt 300 kroner for at få svaret med det samme, og hun er negativ. Så jeg er højst sandsynligt også negativ, fordi jeg har været sammen med hende alle dagene. Og i dag. Hvis nu, at jeg var smittet, så havde jeg højst sandsynligt også smittet Katrina. Og hvis Katrina var smittet, så havde hun højst sandsynligt også smittet mig. Så jeg tror altså virkelig, at jeg er negativ, og jeg håber det virkelig også. Okay, jeg er færdig. Den her følelse, det er seriøst den bedste følelse. Afleveret. Shit. Det var sindssygt rart. Jeg håber ikke, der er nogen edderkop igen. Ej, det var sygt irriterende, for jeg skulle rigtig have besøg af mine veninder. Men altså, jeg er næsten 100% på, at jeg er negativ, så man stadigvæk, man kan jo aldrig være 100%. Min mor har lige skrevet, at de kører derfra nu. Og så kommer mit bord, mit midlertidige bord i hvert fald. Nu skal jeg bare lige tisse. Se, status er, at mine forældre, de er lige kommet forbi. Eller de har lige været her, fedet mundbind på det hele. Og afleveret det her fold ud plastikbord. Bare lige sådan, så jeg midlertidigt har et spisebord. Så det er mega lækkert. I kan også lige se det lidt længere væk fra.
Men det der er, det er, at jeg sidder og laver sådan nogle stories for Gina Tricot. Fordi at så tænkte jeg, at jeg lige ville vise jer sådan der, at det ikke bare at lægge en story op. Det, som jeg gør nu, det er, at, eller det som jeg har gjort i, hvor mange har jeg nu lagt op? 8 eller sådan noget. Jeg går ligesom ind på det klip, som jeg har taget. Som I kan høre, jeg skruer lige lyden ned. Så skriver jeg annonce. Så skal jeg huske at tagge Gina Tricot. Så skal jeg hashtagge Gina My Way. Det er så røv lang tid, for der var lige alt muligt med sådan nogle links, der ikke virkede og sådan noget. Så skulle jeg lige have på plads, og mine forældre kom midt i det hele. Og det er sådan, når stories skal lægges op, så skal de jo lægges op sådan der lige efter hinanden. Fordi man kan jo ikke bare sidde og vente i 20 minutter på det, og så kommer næste. Nå, men så det jeg gør, det er, at jeg lægger skriften til at være sådan der lille oppe i hjørnet. Og så får jeg skriften til sådan der at være den samme størrelse. Sådan så hver gang man klikker væk videre, så ligner det, at skriften sådan, altså det står helt samme sted, ikke? Så skal jeg ind på min computer, som jeg har ved siden af. Så går jeg ind på en mail. Jeg har fået sådan en mail med tracking links, som er sådan nogle individuelle links til mig, så de kan se, hvor mange der går ind på linket. Altså swiper op på min story. Så går jeg ind og finder den. Det er sådan en knitted cardigan. Det må være den. Så går jeg ind på linket. Når den er kommet ind på linket, så ser jeg, hvad cardiganen hedder. Fordi at det er et krav, at jeg skriver, hvilken størrelse jeg har den i, plus hvad den hedder og hvor meget den koster. Så skriver jeg, hvad den hedder. Den hedder Rosie Knitted Cardigan. Så skriver jeg, hvilken størrelse jeg har den i. Jeg tror, jeg har den i en medium. Eller var det en small? Jeg tror faktisk, det var en small. Så skal jeg skrive, hvor meget den koster. 279. Og så gør jeg det samme. Jeg går herhen, og så tager jeg den her helt ned. Så ved jeg, at den er samme størrelse. Så sætter jeg den her, og placerer den ned i hjørnet, der hvor jeg sådan stiller den. Så skal jeg ind på min mail på min telefon, og så skal jeg ned til det der link, og så skal jeg kopiere linket. Og det er vigtigt, at jeg ikke går ind på linket, men at jeg kopierer det direkte fra mailen, fordi at ellers så virker linket ikke. Altså jeg kan ikke først gå ind på browseren, og så kopiere linket, hvilket er meget nemmere. Når jeg så har fået markeret det her link, og lige tjekker, at det er det rigtige, så går jeg herind, og så linker jeg det under min story, trykker færdig, tjekker lige, om alt står rigtigt, og der ikke er nogen stavefejl. Det er der ikke, og så poster jeg. Og det er sådan en procedure ved alle, ikke? Så nu er jeg færdig med det, og så skal jeg lægge nogle videoer op, og så skal jeg lige lave mit Insta-billede, og så skal det også op. Yes. Så har jeg lige ligget og facetimet med min veninde Sara. Og jeg er sygt sulten, men jeg har jo heller ikke rigtig fået noget, siden jeg spiste tunmad. Og jeg har bare ikke lyst til at gå ud og lave endnu en tunmad, selvom jeg har til det. Så nu har jeg altså bestilt Volt. Ja, det tager 20-30 minutter, indtil det bliver leveret. Klokken den er 10 minutter over 9, og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil sidde og redigere en video, som rent faktisk går op i dag, men jeg har jo lavet noget 4-7, så det har været lidt svært at finde tid til. Total lækkert at ligge i min seng, den er bare sygt dejlig. Nå, men jeg glæder mig i hvert fald, så kommer Volt her til min nye lejlighed. 22 minutter indtil leveret. Fuck, det er hurtigt. Jeg synes faktisk, det er ret hyggeligt bare at være sådan der alene hjemme. Altså, jeg går faktisk bare hygget. Men nu vil jeg lige sidde og redigere noget af min video, som rent faktisk skulle have været op i dag. Hvor at jeg releaser, at jeg har flyttet i lejlighed. Hej, thank you. Er du med? Mækken! Åh, mums. Det er en undskyldning til det her, det var jo, at altså, jeg skulle jo prøve at bestille Volt til min nye lejlighed. Nu har jeg simpelthen spist Mac'en til aftensmad. Ej, det må virkelig ikke blive en vane, det her. eller det mener jeg, det skal det ikke. Er der nogle mennesker, der var helt tom? Det er så grineren, jeg kan bare sidde og kigge på mennesker hele dagen lang. Det fede er, at jeg ikke bor ud til en vej, jeg bor ud til en gågade, så der er ikke overhovedet bilstøj. Det eneste sådan støj, der er, det er sådan folk, der småsnakker, men det synes jeg bare er mega hyggeligt at stå og høre på. Det der med, at man kan høre, der sådan er gang i byen-agtigt. Det er bare virkelig en drøm, der er gået i opfyldelse. Jeg skal virkelig have redigeret den der video. Jeg håbede jo, at jeg kunne få den op i dag, men altså, nu må vi se. Klokken er blevet 10:30. Tænde my magic lamp. Nå, jeg skal nok tænde hende på stikkontakten. Bluetooth mode. Jeg får rigtig mange spørgsmål på den her lampe. Den er faktisk bare købt på Wish. Jeg ved, at der er rigtig mange virksomheder, eller to virksomheder kender jeg til, der begynder at sælge dem for sådan der sygt overpriser. Det skal lige siges, at det er altså bare, jeg tænkte med det samme. Det er altså bare de der fra Wish, de køber billigt og sælger dem dyre, så I kan lige så godt købe dem på Wish. Jeg fik min efter 14 dage, så det tænker jeg vel helt fint for en billigere pris. Og det er den her, den er så flot. Ja, og jeg er stadig i gang med at redigere. Sådan noget, det tager altid 100 år. Jeg synes også, det er begyndt at tage mig sådan noget 10 timer at redigere en video. Den her sang, den er fucking god. Det er et remix af alle de gode klassikere. Det er fordi, jeg kom lige lidt i feststemning. Switcher den bare. Let's turn.
Den er kvart i et. Men nu vil jeg egentlig bare ligge mig i min seng og sove. Og i morgen, der skal jeg jo være hjemme på skole. Jeg vil bare sige godnat. Ses. Nå guys, det er altså næste dag i dag. Og jeg har været i virtuel skole i dag. Det er det, jeg vil sige. Nu er faktisk... Efter du så meget lige kommer med på hans vlog. Ej, det er da helt op i fjæl. Nå ja, det er jo ikke lige hver dag, man ser sådan noget ude foran sit vindue. Jeg kunne bare høre den træske. Og ja, det er jo fordi, jeg lidt er i karantæne. I hvert fald, så har jeg stadig mine bybilsmykker på, som jeg synes passer helt vildt godt. Og noget, som jeg også gerne vil vise jer, det er de her perlehoops. Altså overvældig, hvor søde de er. De her perlehoops, og jeg har fået dem i tre forskellige størrelser. Så det passer jo perfekt med, at jeg har tre huller. Jeg ved ikke, om det bliver for meget med tre af de her i, men nu prøver jeg lige. Jamen, det passer også til min hvide sweatshirt, jeg har på i dag. Pifter lige mit outfit lidt op. I hvert fald så husk, at jeg stadigvæk har den her rabatkode til jer. Og I kan bare gå ned i min beskrivelseboks, fordi der har jeg sat et link ind. Og hvis I bruger det link og svarer på to spørgsmål om bybil, så kan I altså få 150 kroner på jeres næste bybil-ordre, hvilket jo er en oplagt mulighed til julegaver eller bare smykke til jer selv. Okay, jeg tror også, at det bliver lidt for meget med tre forskellige størrelser. Men nu kan I se dem her. De synes jeg er virkelig søde. Ja, så jeg tror egentlig bare, at jeg vil afslutte vloggen. Det var mega hyggeligt at filme det til jer. Der skal nok komme en masse videoer fra lejligheden af. Det var jo i går, at I fik min store nyhed. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Og jeg håber virkelig meget, at I kunne lide den. Husk at like, hvis I gerne vil have flere vlogs og sådan. Og så ses vi selvfølgelig i almindelige fremtidsvideoer. Hej hej!